Jamen, velkommen tilbage her efter den her kaffepause. Jeg hedder Kalle Aalund Karlsson, og jeg kommer fra Videnscenteret for Landbrug, hvor jeg er natur- og miljøkonsulent. Og der sidder jeg i gang med at arbejde med nogle markedstiltag. Så derfor så synes jeg også, det er rigtig spændende, det emne, som vi skal til at høre om nu. Nemlig sådan løs tiltag for markedet. Og det er jo en rigtig dejlig positiv, budskab, vi skal til at høre om nu. Jeg er sikker på, at der er rigtig mange af jer, som også synes, at det er et rigtig spændende emne. Jeg kan i hvert fald se, at der er rigtig godt fyldt op her på stolen. Og jeg er sikker på, at der også er rigtig mange vildtarter, som synes, at det her det er et rigtig spændende emne. F.eks. agerpølsene og fasanerne. Og de kan glæde sig over det gode budskab, og at de kan fordele de gode erfaringer, som vi skal til at høre om nu. Sådan så der kan blive skabt endnu flere og endnu bedre leveforhold for nogle ellers trængte arter. Vi er så heldige, at den her sektion den rent faktisk bliver optaget af et filmhold fra TV-stationen Landzonen. Så budskaberne de har mulighed for at komme endnu bredere ud. Sådan så det ikke kun er jer, der er til stede her i salen i dag, men også dem, der sidder derhjemme, der kan få mulighed for at få de her rigtig gode budskaber. Derfor så er det mig også en rigtig stor glæde at kunne præsentere vores næste to indlægsholdere. Og den første, vi skal høre, det er Jørgen Pag Bertelsen fra Institute for Bioscience på Aarhus Universitet. Jørgen han vil komme ind på, hvordan vi placerer og udformer naturtiltag i markerne, så de tilgodeser både landbruget og markvildtet. Og derefter så skal vi høre nogle mere praktiske erfaringer, som vi skal høre fra gårdejer Poul Richard Jørgensen, der har gjort sig nogle erfaringer på sin egen gård, Trumersgård, hvor han har lavet forskellige markvildtstiltag. Jeg vil gerne bede jer om, når vi efter de her to indlæg skal stille nogle spørgsmål, er I så af hensyn til filmholdet, så I rejser jer op og siger, hvem I er. Men vi tager spørgsmålene efter de to indlæg. Så ja, værsgo. Ja, tak. Er der hul igennem mikrofonen her, så vil jeg starte med mit indlæg, som at sige tak for invitationen til Videnscenteret. Emnet er biotoptiltag på almindelige landbrugsbedrifter. Det er for så vidt ikke noget nyt. Der er foregået masser af natur- og vildtpleje på landbrugsbedrifter igennem mange år. Men en af grundene til, at der er kommet ekstra meget fokus på det, det er jo, at vores landbrug bliver mere rationelt. Der bliver mindre plads til naturen, og det vil sige, at vi bliver lidt mere optaget af, hvad er det så for en natur, der stadigvæk er plads til, og hvordan er det, hvis det er sådan, vi skal ud og prøve at placere ny natur på landbrugsarealerne, hvor er det så, vi placerer naturen. For en del år siden, jeg tror det var i 2001, kom Miljøudvalget med nogle et notat, hvor de jo sådan var ret så kraftige i melde med hensyn til, at der var mange ting, vi savnede ude i Agerland. Det var ikke helt Poul Reichhardts landskab, vi havde længere. Mange af vores åbne grøfter, vandløb, var forsvundet. Der var kommet mange næringsstoffer til, mange sprøjtegifte. Og så det, man kan kalde strukturændringer, der er for lidt afgræsning. Det, at de naturområder, der er tilbage, de ikke fylder så meget, og de kommer til at ligge lidt splittet. Der er sket meget de seneste 10 år. Det, som der er meget væsentligt at forholde sig til, det er stadigvæk, at det danske landbrug hører til noget af Nordvest-Europas mest effektive. Stadigvæk så har vi per arealenhed sådan set stadigvæk nogle af de største vildtbestande. Og ser man på den officielle jagtudbyttestatistik, så er det stadigvæk sådan, at nogle af arterne sådan set har en positiv bestandsudvikling,
mens andre de desværre ikke har det så godt. Hvis vi tager for eksempel gæssene, og hvis vi tager råvildet, så er der tale om rene solskinshistorier næsten så meget, at man har svært ved at forstå, at om det virkelig kun er vinterafgrøderne, der har givet det store løft. Storkene der tog jeg et billede af sidste år, faktisk ude på vores egne engarealer. Det er ikke danske storke, men det er sådan nogle unge hanner, der er ude og hvad hedder det, foragerer. Men man kan opleve det nu. En anden glædelig ting er, at vi har de senere år arbejdet meget med agerhønsene, og kunne konstatere, at de steder, hvor man sørger for, at der ikke er egentlige flaskehalse, altså hvor levebetingelserne de ikke er blevet for begrænset, jamen der har man stadigvæk naturlevende agerhøns. Harene har vi også meget fokus på i øjeblikket. De mest typiske agerlandsarter, det er dem, der er hårdest ramt af det, man kan kalde den meget effektive landbrugsproduktion. Hvis vi så går ind og ser på, hvilke muligheder der er, hvis vi vil prøve at lægge små naturområder tilbage i agerlandet, og hvis vi skal beskæftige os med dyrket areal, så vil jeg i det her indlæg prøve at skelne mellem det, man kan kalde midlertidige eller temporære biotoper. Det er altså dem, som jeg senere her vil vise nogle af, der henlægges i markkanter. De kan have mange forskellige udseender. Og så har vi de varige biotoper, som der faktisk findes mange af, i hvert fald på øerne og i Øst-Danmark. Man kan sige, at de eksisterende biotoper ude i Agerlandet, det er sådan set grundskelettet, som vi skal prøve at arbejde ud fra, når vi planlægger, hvilke typer af biotop-tiltag vi vil lave på ejendommen. Selvom at vi her i Kongeriget faktisk ikke fylder ret meget mål i forhold til mange andre europæiske landbrugslande, så er der store geografiske forskelle. Og hvis man skal prøve at tænke vildplejen lidt på samme måde, som man tænker markstyring, eller den måde, som landmanden han optimerer sin afgrøde optimering eller udbytter, så er det grundlæggende i forhold til markstyring, at man hele tiden sætter sig realistiske mål. Hvad er potentialet ude på dyrkningsarealet? Er det 60 eller er det 80 hektokilo, man kan høste her i korn? Hvor meget gødning skal der til? Og så vil man også sige, at visse afgrøder hører til på visse arealer. Og hvis man tænker lidt på samme måde, når man snakker om opbygning af nye levesteder for vildtet, så skal man hele tiden have geografien i baghovedet, og det vil sige her, hvor vi ser et meget typisk østdansk landbrugsområde, hvor vi har brede gamle løvtræshegn, hvor der er anlagt en bufferzone langs med hegnet, og hvor vi så har en efterafgrøde, der er sået i. Det er sådan set fælles intentioner, både landbrugsmæssigt, men også natur- og vildplejemæssigt, at man kan lave de der kombinationer. Det at gøre det rigtigt vil kræve, at man har en vis form for kortlægning. Igen, hvis vi snakker markstyring, så ved man nøjagtigt, hvor stort et areal hver mark har, og hvor meget gødning der skal til, hvilke plejetiltag der egentlig skal ske. Det samme er meget sjældent, at man ser i forhold til planen for, hvordan man vil udnytte det potentiale, som ejendommen har rent naturmæssigt. Det vil sige, at hvis man ikke bare har en fornemmelse af, hvor meget areal der egentlig ligger i forhold til småbiotoper, men ligefrem også en idé om, hvordan man kunne få en bedre mosaik, en lidt bedre sammenhæng, jamen, så vil det tit være sådan, at den måde, man starter på den intelligente måde, det er faktisk at se, er kvaliteten i de eksisterende naturarealer, enten det nu er levende hegn, eller det er arielle småbiotoper, at der er en rimelig kvalitet. Og det vil sige, hvis for eksempel sådan nogle hegn her har stået og passet sig selv, så vil de ofte få en ugunstig tilstand. De vil få en dårlig fodpose, det vil sige, at der er en meget lille reproduktion af egnede fødeemner for typiske markvildarter. Samspillet i forhold til kanten her, hvor man har set, at der i forhold til såningen er efterladt en stribe, hvor der så skal sås en urtekant. I forvejen skal I bemærke, at der ligger en buffer på cirka en meter til halvanden meter af tørt græs,
som gør, at der er en optimal, hvad skal man sige, føde og ynglekant til hønsefuglene. I forhold til de forskellige eksempler, jeg giver nu på vildstriber, så er det sådan, at for at den biologiske værdi af en vildstribe, den kan optimeres mest muligt, så skal den placeres i forhold til noget natur, der er ude på arealet i forvejen. Det vil altså sige, at hvis man har autentiske, gode, levende hegn, sådan en som den her, der er blandet buske, små lysåbninger i hegnet, er et optimalt sted at placere sådan en markvildstribe. Kombinationen, hvor man først har en fodpose, en græsbuffer, og så har man en urtestribe her, hvor vi i forhold til forsøg, der i øjeblikket kører fra Videnscenter for Landbrug, Skejby og Aarhus Universitet, og så et forsøg med at lægge de her ting ud i landsforsøg. Vi har fået støtte fra 15. juni-fonden til, at man kan på studielandbrug rundt i landet opsamle de her forskellige geografiske forskelle, men alligevel se på, hvis man kører med en fast koncept, hvor vi har en urtestribe, og så en udsået græsstribe, og så en biostribe, og så kommer afgrøden herop i siden. Det er ikke en færdig udviklet koncept, eller det eneste, man kan bruge. Det er for at prøve at standardisere, når vi laver vores målinger i forhold til de biologiske data, at vi så ikke laver det forskelligartet hele tiden. En af problemerne dokumentation tidligere af vildpleje inde på landbrugsarealer, det er, at man gang efter gang får det lavet forskelligartet. Det vil sige, hvis man så vil gå ud og genskabe den gode situation, så kan man ikke helt huske, hvordan man gjorde. Så nu prøver vi altså at gå frem på samme måde, som hvis man skal lave dyrkningsvejledninger for afgrøder, at vi simpelthen prøver at udvikle de, hvad skal man sige, agronomiske data, der skal til for, at vi kan lave de typer af markvildstriber eller kantstriber, som giver den bedst mulige, den optimale effekt. I forhold til kombination ind mod den eksisterende kantzone her, så har vi i det nye tilfælde her en slået stribe. I praksis, når man skal lave de her ting, så har vi biostriben, er der en del landmænd, som i forvejen gerne vil lave, fordi den giver en buffer imod de aggressive rodukrudtsarter, som er temmelig besværlige at bekæmpe med pesticider. Der har vi altså en forholdsvis smal biostribe her, som udgør en vældig fin buffer. Biostriberne har vist sig som en strålende vildplejeforanstaltning, fordi den genererer den naturlige frøpulje. Det gør altså, at en tidlig kultivering den fremmer etårig ukrudt, som især i forhold til vores hønsefugle er meget værdifuldt. Sådan noget som markveje, hvor der så er de gamle grøftekanter. Det er ikke et særligt almindeligt syn længere, at ofte så har man af hensyn til ikke at få græsukrudtsspredning ind i marken, så har man brugt glyfosat. Men har man en smal stribe langs med markvejen, og så supplerer op med en vildstribe, som i det tilfælde her igen er samme koncept, som vi kører i landsforsøgene, altså med den udsåede urteblanding, men her lagt op i forhold til en markvej, en meget, meget fin agerlandsbiotop. Nogle gange bliver der sagt, jamen vi vil så gerne kun dyrke afgrøder ude på den dyrebare jord, så kan vi ikke putte de her vildplejetiltag eller naturstriberne et andet sted hen, hvor de ikke er så meget i vejen for landbruget. Det kan man jo ikke, når det drejer sig om de arter, som simpelthen er knyttet til jordbruget eller til dyrkningsjorden. Der er det sådan set den almindelige landbrugsjord, og det at man gør den lidt ekstensiv. Hvad er det så, vi gerne vil have frem, når vi nu kommer lidt længere med landsforsøgene? Jamen det er at prøve at kunne dokumentere den gunstige referencetilstand, altså den lysåbne
vegetation, hvor vi faktisk fra meget tidlig forår har mulighed for at trække mest muligt af den lave fauna ind til at starte de fødekæder, som er hele betingelsen for, at vi senere kan få markvildets levesteder forbedret. Nogle vil så sige, at de her, hvor meget vægt har de så i efterårsperioden, fordi hvis de kun har glæde af, eller altså blomstringen og frøsætning, den kun gælder sommerhalvåret, hvad skal der så ske om efteråret? Jamen, der er sådan set sket den reproduktion, som der skal til fra de almindelige arter, så det næste, der så kommer til, det er, hvordan at man skaber dækningsbiotoper. Og tit vil man vælge der, hvor der i forvejen er, som jeg viste før, småbiotoper i landskabet, så vil man bruge vildstriberne, enten det er i kanter eller ude i midtmark, til at forbinde de forskellige eksisterende biotoper. Når man skal ud på en ny ejendom, der vil prøve at eksperimentere med de her ting, og man har en række marker at vælge imellem, så er det ikke nødvendigt, at der skal laves tiltag stort set rundt i alle marker. Så starter man med at vælge den mest værdifulde natur, som man finder på ejendommen. Det vil sige der, hvor vi har gode kantområder ud til, som i det tilfælde her, en lavbundseng. Og der laver man så en midtmarks vildstribe. Her ser vi, at man laver en insektvold. Og den bliver så forsynet med henholdsvis en barystribe til, eller hvad hedder det, en græsstribe til den ene side og en urtestribe til den anden. Her har vi den sidste ophavning af barystriben i efteråret, og det er igen en ejendom, hvor der er lavet helt nye vildstriber ude i midtmarken. Står det til landmanden og hans driftplanlægning, så vil han ofte måske helst se på mulighederne i markkanten ud fra sådan en normal vurdering eller en kortlægning af sådan en ejendom, så må man sige, at ofte vil der være behov for at lave en vis opdeling af de meget store marker, og derfor så vil, når vi ser på det biologiske indhold, så ser det ud som om, at vildstriberne, der er ude og, skal man sige, efterligne de gamle markdiger, er dem, som har den største effekt. Men det hele skal ses samlet. Og i forhold til lovgivning, jamen, så er det jo blevet sådan, at der, hvor der er ønsker om at udsætte større mængder af fuglevild til kommerciel jagt, mere end 7 fugle per hektar, der skal der laves biotopplaner, som netop handler om de her ting, hvor man går ud og laver nye levesteder for markvildt. Det er altså sådan set man kan sige, at ejendommen har en slags certificering for, at nu har man gjort så og så meget, man har fået 100 point ud af det. Det her er et eksempel på en ældre vildstribe, som simpelthen har fået lov at ligge, fordi den har begejstret så meget, den er gået i gang med at forynge sig med træagtige buske, og sådan set en fortrinlig biotop, ikke bare til fugle, men også til hårvildt. Og så et eksempel på det, som også mange landmænd kender, et knækket dræn, altså sådan set en biotop, der etablerer sig selv. Den har meget, meget stor værdi, og så længe den ikke fylder for meget, jamen så kan den jo få lov at tjene. Vi har det røde kort fremme, Kami. Jeg skal bare slutte af med at sige, at vildager, altså egentlige småfelter, som bruges også som biotoptiltag, er naturligvis noget, som også har stor interesse til arrondering i dag, hvor man har vandingsmaskiner eller meget store redskaber med stor arbejdsbredde. Der vil man tit få trekanter og kiler, som er ukurante. Det samme langs med skovbryn, hvor vi har kraftig rådtryk og mindre produktion. Vi springer lige hurtigt hen over de sidste, det jeg kalder varige biotoper, som ikke er fokus i dag, altså dem, som også er med til at give levesteder for vildtet på ejendommen. Godt, Kami. Tusind tak, Jørgen. Jeg kan godt forstå, at du har meget at fortælle. Det er også et rigtig, rigtig spændende emne. Men vi er nødt til at haste videre.
til vores næste oplægsholder. Værsgo, Poul. Ja, tak. Og på samme måde som min forgænger vil sige tak for invitationen til at komme her på lidt kort varsel, så det er nok derfor, I ikke ser så meget skrift i mappen. Men jeg skal prøve at give jer en lille opskrift på det her arrangement. Nu er det sådan, nu har I jo hørt hele gourmet-opskriften på det her vildt. Og det er sådan en lille opskrift på finere madlavning. Og det er der forskellige nuancer på. Og det er jo egentlig at sige, at vi skal starte ud med gourmet-middagen, som Jørgen lige har gjort. Jeg vil så prøve at gå et skridt tilbage og starte med frikadellerne. Det, jeg arbejder med til hverdag, det er jo, at jeg har en ganske almindelig planteavlsproduktion på 250 hektar og et husdyrbrug på omkring 1000 søer. Og det vil sige, at det er et ganske helt almindeligt brug, vi har, hvor vi kan sige, at vi vil optimere hele vejen rundt. Opgaven for os har været, hvordan kan vi forene at have en stor husdyrproduktion, et effektivt markbrug, og så alligevel have plads til vores naturlige vildt. Godt. Vi har lavet en lille strategi på vores ejendom, og det er jo et spørgsmål om, hvordan kan vi optimere produktionen, så vi får glæde ud af de tiltag, vi laver. Hvordan kan vi få et større indhold i vores hverdag? Det er jo sådan, at det er vældig fint at have nogle store, reelle marker, men hvis det eneste, vi ser på vejen, det er køresporet, og vi ikke ser nogen levende undervejs, så kan det godt blive lidt træls i det lange løb. Så har vi selvfølgelig også muligheden for at sætte os tilbage i stolen og sige, det venter vi med til lovgivningen til over. Men vi kunne måske også gøre alle tre ting. Dels optimere en bedre planteproduktion, dels skabe os en bedre hverdag, og dels kunne vi komme lovgivningen i forkøbet. Det er altid et problem, hvis vi skal på os ejendom, skal til at lave et eller andet, som vi bliver tvunget til rent lovgivningsmæssigt. Og vi kender det jo alt for godt til hverdagen, hvordan det sker, når lovgivningen træder ind. Det vi har gjort i første omgang, det er at se, hvordan kan vi optimere produktionen, hvordan får vi noget fornuftigt ud at gå ind og lave de her tiltag, som Jørgen har beskrevet lige før. Vi starter med at kigge på vores markkort. Hvor er det, vi har alle de ukurante arealer henne? Næsten alle ejendomme har vi et eller andet sted mellem 2-5% af sit areal, enten med kiler, hjørner eller svært tilgængelige arealer. Det er områder, som vi bruger cirka måske op til 20% af sin arbejdskapacitet for at få 5% af vores areal plejet. Det er simpelthen ikke en måde at optimere sin planteavlsproduktion på. Ligeledes så er det jo sådan, at hver eneste gang vi har skæve hjørner, vi har kiler, og alt afhængig af hvilken udstyr vi har kørt med, så giver det en masse både arbejdsforbrug, men en masse overlapning. Og det er jo lige fra vi starter med såmaskinen, til vi kommer med sprøjten, og til vi kommer med også skyllevogn. Alle sammen steder, hvor vi kan sige, at vi får ingenting ud af den mængde, vi har brugt til overlapning. De produkter, vi har her, de skal bruges effektivt på den rigtige måde. Og det, som I kan se her på det lille billede, det er jo, hvordan et hegn, der snorer sig, hvor mange områder, for eksempel et lille bitte areal her på 50 meter i kile og 75 meter langt, et sted, hvor vi bruger rigtig meget tid på at bakke frem og tilbage, og som vi ingenting har er udbyttemæssigt. Så er det, at vi kan begynde at kigge på, hvad kan vi så bruge alle de her ukurante arealer til? Og det er det, vi har gjort. Vi har simpelthen gået ud og brugt første omgang de ukurante arealer, der hvor vi ikke til hverdag har nogen stort udbytte, så vi har altså ikke startet med at gå ind midt i marken. Vi har startet på at se, hvad kan vi bruge randområderne til. Så er det jo sådan, at de fleste er vældig flinke og gode til at bruge marksprøjten, og det er ikke et ondt ord om, men vi må også sige, at der er for mange, der går for langt, enten mod vejskæl eller mod vores levende hegn med marksprøjten, og specielt når vi bruger Roundup. Og det er det værste, vi kan gøre med hensyn til vores ukrudtsbekæmpelse efterfølgende. Vi ser næsten alle steder, de steder, hvor man kører flittig brug af Roundup, der får vi de fremme græsarter trukket med ind i marken. Lige så snart man har fjernet grøftevold,
hvor det ingen kvik er på længere, så var det ikke længe før, så har goldhajeren og alle de andre ukrudtsgræsser, de har taget over. Og det er jo sådan, det er jo de græsser, som det koster os også til 500-600 kroner per hektar at bekæmpe. Dem skal vi simpelthen ikke have frem. Og det vil sige, det er måske der, vi har den største effekt af at begynde at kigge vildpleje, det vi undgår, for de her græsser slæver ind i marken. Så langt vi har et kvik stående i hegnen, der er vi hverken bursnære, og vi har ikke ukrudtsgræsser. Så vi skal sprøjte til kanten, men vi må aldrig nogensinde sprøjte over kanten. Og det er jo også sådan, at det skal være også vildt blandinger til at fungere, så må det ikke være kvik. Så det er ikke sådan, at vi ikke skal bruge Roundup-sprøjten. Vi skal bare bruge det på den rigtige måde. Det øjeblik, at vi lægger vildstriverne langs med hegnet eller andres der, så undgår vi at få det her bursnære, og vi undgår at få græsserne slæbt ind i marken. Så kan man vælge, som vi har gjort. Nogle steder har vi havde for at holde det sort, og andre områder, der har vi simpelthen bare brugt en vildblanding, så det stadigvæk er en bevoksning på de her områder. Det er ingen, der siger, at I skal starte med at gå ud og lave 5-6 meter brede vildstriber. Start med at kigge på jeres eget område, og tag måske et lille område, og så lave jeres egen opskrift på det her. Man skal passe på, at man ikke begynder at lave en for stor plan fra starten, fordi hvis det et år ikke lykkes, så har man brugt en masse tid, og så er man sådan tilbøjelig til at trække sig tilbage igen og sige, det virker sgu ikke det her, nu fortsætter vi ikke. Så prøv at starte med noget simpelt uden for køkkendøren. Det første, vi kan starte, det er da i hvert fald at lade med at skælde nogen mærkmand ud, fordi han har lavet bare striber i med såmaskinen, for det er sådan et godt lille vindue, hvor det faktisk kan ligge en lærkeræg eller en vibe kan slå sig ned. Så det er ikke noget skidt. Det næste herover, der står vi så ved en skældgrøft her, der er meget, meget varieret helt fra 4 meters bredde op til 8 meter. I stedet for at lave den her barjordstribe, svingninger igennem naturen eller landskabet, så brug det bagvedliggende areal til at lave vildt striber på, og så slutte af med en barjordstrib på en lille meters penge, sådan at vi stadigvæk har et lige drej, når vi kører med køretøj dernede. Det hjælper jo ikke, at vi kommer kørende med marksprøjten, der gør sådan her hele vejen dernede, fordi vi skal følge hegnet. Så sørg for at få alle de skæve hjørner på den gemt en bagved området her, og så afslutte med en barjordstrib, som vi har her. Og så, for guds skyld, når I nu er ude og køre med jeres frøblanding, så hellere havnen med, at I kun har brugt 10% af det, I havde troet, i stedet for havnen på 200%. Det værste, I kan gøre med jeres såninger af vildblandinger, det er simpelthen, I så det for tygt. Så som udgangspunkt, så skal I regne med, at I skal se 50% af jorden, den skal være fri, og så må det kun være bevoksen i resten. Det er lige den næste. Hvad er det så, vi har fået ud af det her projekt? Og det er ikke nogen steds projekt. Det er sådan, at vi har sagt, at vi bruger 1 tønde korn per hektar per år. Det er også projekt. Det er de penge større miler, skal vi ikke bruge. 1 tønde korn per hektar per år. Så er det ved, at det år, hvor vi har et lille vandhul, skal rense op, der bruger vi lidt penge, og så sparer vi de andre år. Så det er ikke nogen store omkostning, vi lever ind i. Ved at tage de her skæve hjørner ud og kilerne ud, der har vi fået en meget, meget mindre spredning af ukrudtsgræsser. Og det er sådan, at i dag, når vi kører, møder vi en goldhajer eller noget andet, så stopper vi traktoren og trækker den op og kører videre. Vi har slet ikke kemisk bekæmpelse ind med også græsser. Så har vi noget markvildt, og det er jo primært det, vi kigger efter. Og vi har satset på at kigge efter ærehønnen og haren. Det er de to vildarter, som vi kan sige, hvis vi dækker dem ind, så skal alt andet nok komme automatisk. Det er også sådan, at det er de mest gavmilde, de to arter. Hvis haren har det, som den skal, så afleverer den jo 3 kuld harkillinger af 4 eller 3 per kuld. Så det vil sige, at det er måske 10-12 harkillinger. Ærehønnen afleverer måske mellem 14 og 18 kyllinger. Så det vil sige, at det er de to arter, at vi hurtigst kan se effekten af, og det er de to billigste arter, vi har, fordi bare det at lave en sortjordstribe, det er faktisk det, at det øger effekten måske med de 70%,
så kommer foringen bagefter. Men bare det, at der er en plet, hvor det ikke står korn i en 3/4 meters højde, det er faktisk det første skridt. Rundt omkring på ejendommen, de fleste af jer, de har jo små sønder på vej. Og det er jo en passende opgave, at de her knejde, de kan få en lille traktor, som kører rundt med den der lille bitte hav, man har. Bare for at holde den sort en gang om året, så vil sige, det er ikke noget, det behøves at tage lang tid. Det, som vi måske også, når vi laver de ting her, så er det måske det første, man skal gøre, det er at sætte sig ned og skrive opskriften. Og det mener jeg lige her i tankerne, hvor er det henne i løbet af året, at vi skal forberede os. Det første, vi skal gøre, det er at tage magtsprøjt den dag, vi sprøjter Roundup. Lige ude, kig, har vi nogle gamle arealer liggende, hvor det hele ikke gror ind i græs og kvik, så kør lige ude og sprøjt den 6 meter stribe, når I har den med alligevel, eller lige for tømme sprøjten der. Næste gang i uge med ploven, så kører lige hen og giver den et træk med ploven. Og så kan man også senere komme forbi med såmaskinen. Så kan man jo lige give den, alt afhængig af hvilken årstid det er. Bare det at lige give den 25 kilo usæg i noget korn, så den bliver lysåben, indtil vi har tid til at beskæftige os med det igen. Så virker det meget mere overskueligt. Så vi skal det der med, at vi skal til at ud og dyrke vildstriberne, så kommer det til at tage for lang tid. Så man skal sørge for at få de her rutineopgaver lagt med ind i arbejdsprocessen, så vi ikke skal hen og spænde på og lige bruge 50 kilo væske der og hen og have fat i ploven en anden gang. Så prøv at få det lagt lidt ind i en rytme, så I lige ved, når vi nu har maskinen på, så får vi det lige gjort. Så det ikke bliver sådan nogle stort nummer ud af det. Og så er det jo sådan, hvis I ikke får det sået, så betyder det ikke en ski. Vi har det sort der stryben, og så kan I glæde over det der frøkrudt, der kommer næste forår, og det er lige så godt som så meget andet. Så er det, vi siger, hjælper det her? Ja, det gør det på ganske få år. Der har vi fået et dobbelt antal harbestand. Vi har fået en ærhønsbestand, der er så stor, så vi er begyndt at lave målinger på og se, hvad er, hvor mange har vi i grunden. Og det er ikke usædvanligt, når vi går på 73 hektar, at vi kan tælle op mod 94 ærhøns her om efteråret. Og vi vil påstå, at vi stadigvæk har her nu vinterne over minimum et par ærhøns per hektar. Og det er noget, vi har fået i løbet af ganske få år, 4-5 år, vil jeg tro, at det er kommet til, uden vi har gjort ret meget andet end undlag og så nogle striber. Når det er så vigtigt med de her striber, så er det simpelthen fordi, at som vi sagde lige før, når korn står i 3/4 meters højde i maj, juni måned, og det pis regner, som det gør her i Danmark, så er det ingen steder, hvor kyllingerne eller harkyllingerne kan blive tørre. Så de skal ud på en bare jordstrib, hvor de kan tørre. Og det samme gør insekterne, de kravler sig også ud fra grøfterne, ud på den her bare jord, og så kan kyllingerne der i 1. juni, så kan de leve af dem, og harkyllingerne, de kan blive tørre. Det er de første forudsætninger. Så er det sådan, at vi kan sige, udover det, så får vi jo så det, at vi får mange flere oplevelser. Det er betydeligt sjovere at køre, selvom det kun er haren, der hopper fra det ene sprøjtspor til det andet, så er det også sjovere at køre i marken. Og udover det, så må vi sige, at vi har fået et helt andet samspil med de kommunale myndigheder, når vi kigger på miljøkontrol og miljøansøgninger. Det er helt anderledes at komme og kan vise folk, hvad det, vi har gjort på ejendommen, frem for at vi bliver pålagt yderligere bræmmer og yderligere tiltag rundt omkring vores vandhuller, når vi skal have udvidet vores produktion. Så vi må sige, at det er absolut den bedste investering, vi har gjort på vores landbrug med 1 tønde per hektar per år. Det var ordene. Tusind tak, Poul. Det var da nogle utroligt dejlige og håndgribelige anbefalinger, du lige kom med her til sidst. Er der nogen af jer, der har nogle spørgsmål, så er I meget velkommen til at stille dem til vores oplægsholdere nu. Som jeg også lige nævnte tidligere, så vil jeg gerne have, hvis det er, at I rejser jer op og lige siger, hvem I er og hvor I kommer fra. Så kommer der nogle hjælpere rundt med nogle mikrofoner til jer. Christian Petersen, Patriotselskab. Jeg kunne godt tænke mig at spørge Poul, om han kan mærke, at det er noget, der har bredt sig fra hans ejendom og så ud i de omkringliggende landbrug. Ej, det er måske ikke lige det nemmeste opgave at sådan lige få det at sprede sig, men det er jo sådan, at for nogle år tilbage, der var vi en 5-6 landmand i området, der gik sammen om en fælles naturplan. Og
det var måske lidt grundsten, fordi vi har gjort noget på ejendommen i forvejen. Så på den måde, så kommer det nok en lille smule, ikke gruppepres, men jeg vil sige, det er lidt svært at flytte, fordi alle landmænd, de mener jo lige nu, at de har den eneste plet, der egner sig til at lave vildt striber på. Og der skal I bare huske, at I skal aldrig nogensinde gå ud og lave det her for de andres skyld alene. I skal prøve at kigge på jeres egen ejendom, hvor kan I i første omgang gøre det mest hensigtsmæssigt. Og så kan I altid begynde at lægge ovenpå og blive lidt mere skarp, altså på samme måde som med madlavning. Altså start nu i det små, og så bygge videre, så er ingenting gjort galt. Men den er lidt svær at få bredt ud. Ja, Henrik Bertelsen. Jeg kunne faktisk især godt lide den der langs med markvejen, fordi vi har måske lidt for meget fokus på dem langs med hegnene, hvor predatorerne også kan sætte i, og hvor du måske beslaglægger en større del af marken, modsat langs med markvejen, hvor du både har det gamle turegræs og de åbne pletter til dem at bade i, og så behøver du heller ikke få junior ud og køre med haven, hvis du har sådan en, du kan få til det. Så dem synes jeg måske, vi skulle have lidt mere fokus på, i stedet for langs med hegnene hele tiden. Så har jeg et spørgsmål til dig, Jørgen. Kunne man forestille sig, nu skal vi ikke snakke barriere, men vi hører jo, at alle de her mange af de her tiltag, de kan godt lade sig gøre i forhold til enkeltbetaling. Men det kan det sådan, og det er jo rigtig dejligt, og så er der ikke noget bureaukrati i det, men du skal trække gødningen ud. Du har et problem med gødningen, hvis du for eksempel lægger 2% af dit areal ud med vildager, så skal du trække ud af din gødningsplanlægning og harmonikrav og lignende. Kunne man forestille sig, at troværdige, for politikerne troværdige personer, som for eksempel nogen på Aarhus Universitet, kunne regne sig frem til, at hvis du for eksempel lader 2% ud med vildager, så var det ikke sikkert, at det betød så meget for vandmiljøet i Danmark. Blandt andet fordi, at de der 2% gødning, du kunne have gødet med helt ud til kanten, det har de der skide bønder, skulle flytte ind i marken i forvejen. Kunne man forestille sig, at I kunne komme frem til noget lignende? For det er det, vi hører, er en af de helt store barrierer for at folk netop gør de her udmærkede tiltag, som vi har hørt om. Ja, altså, det tror jeg godt, man kan forestille sig, men to ting i svaret her. For det første, så synes jeg også, at det er en fin anbefaling, Poul Reichert, han kommer med, som er næsten billedgjort med en tynde korn. Altså, den anden måde, jeg vil gøre det på, det er, når man, du kender også noget til biotopplaner, Henrik, og det vil sige, at når man sidder og leger med, hvordan får man 100 point, det er sådan et spil, skulle man lave i nogle landbrugforeninger, fordi det er egentlig spændende at se, hvis man skal nå de 100 point, hvad er det så, at der skal til på en ejendom, for at der hurtigt kommer mange point, eller kun for at få. Og der vil jeg sige, at det, vi har kunnet måle os til på et areal på cirka 300 hektar, lidt større end det, Poul Reichert har, der har vi igennem 8 år kunnet opbygge en fast, solid bestand af agerhøns, som er kommet op over grænsen for, hvornår det er rimeligt at jagte. Det vil altså sige, at man har skaffet den ypperligste form for jagtfugl, hvis det nu var det, der var hensigten. Men det, man forbavser sig over, det er, hvor lidt areal vi skal bruge til at nå frem. Det er simpelthen placeringen af det. Og når vi ser på, hvor forekomsten er af vores fugle, så er det på de meget lysåbne, det er langs med markkanter. Altså det, som mange landmænd siger, gud, var det kun det, der skulle til? Ja, det er mange gange så utroligt lidt. Men det er altså flaskehalsene i yngletiden, vi snakker om her. Ja, Mikkel Klomborg fra NIOS. Det er et spørgsmål til jer begge to. Er der nogen af jer, der har nogle erfaringer med barjordstriber inde i indhegninger, hvor der går græs og dyr, om det er noget, der virker? Tak. Jeg kan svare mig nemlig, jeg har ikke nogen erfaringer på barjordstriberne, men sådan en græsagnese vil jeg tro, den har en effekt også på det område. Hvis I lige må svare Jørgen, jeg tror, at inden vi begynder at regne manglende kvælstof, jeg synes, vi skal prøve at se, om vi kan komme i gang med de 500 kvadratmeter, og så betyder det med kvælstof og markansøgning, ikke en skigren, så lad nu være med at lave de der få kvadratmeter i første omgang. Jeg tror ikke, det er nogen, der vil blive knaldet på hverken gødningsregnskab eller EU-ansøgning, fordi vi har taget en enkelt meter i det små, så lad os lige komme i gang med det først. Og det øjeblik, vi begynder at komme med Jørgens lidt større tiltag, så er det muligt, vi skal have det med. Men jeg tror ikke, alle sammen, I skal starte med det der lille stykke, som I kan sige, I har underlagt, og for såmaskinen har I sat den af. Så prøv nu at starte der først, så har vi kommet langt. Med indsyn til barjordstriben i indhegninger, det som jeg er begejstret for med barjordstriber, det har jeg set i England for ganske mange år siden, hvor
man på mange af Potts' forsøgsejendomme kunne se, det næsten var det, der bare hønsefugle bestanden oppe. Men det er en landbrugsforanstaltning, og dengang var det egentlig bredden af en endedyse, der sprøjtede de der 60 cm for at holde, hvad hedder den, bure og snager og så videre væk. Så det, jeg synes der, og det falder i tråd med Paul Reitz, det er, at de almindelige ting, der kan ske på ejendommen, det der der foregår af gode ting, som også er en agronomisk foranstaltning, flaget helt op for de ting, og så kan vi bygge på bagefter, men hellere kvalitet i tiltalene, fordi når vi er inde på landbrugsjord, så skal vi passe på fingrene, altså det der laves, det skal have værdi, og det skal have en vægt, og så skal det være realistisk. Det skal ikke være store planer, som så ikke alligevel bliver ført ud i livet. Ja, mit navn er Kasper Ingerslev fra Københavns Universitet. Det var et spørgsmål til, eller sådan en bemærkning til dig, Jørgen Pag. Du nævnte selv, at et af de store problemer for naturen i Agerlandet, det er, hvad skal man sige, store næringsstofbelastning. Og der tænker jeg lidt, at man måske også kunne fokusere lidt og fortælle landmændene lidt, hvordan de egentlig selv kan bidrage med, hvad skal man sige, en reduktion i udpining af nogle af de områder, som de ligesom har ansvar for, måske nogle gamle marker, hvor de udlægger nogle vildt striber eller andet. Og hvor man satser på den, hvad skal man sige, naturlige flora, der er i området, frem for at man måske bruger ressourcer og energi på at så nogle vildt blandinger ud med solsikke og hvad hedder det, honningurt fra Nordamerika. Jamen, fordi der er jo et, hvad skal man sige, potentiale frøpulje i jorden, og måske lader det komme frem i stedet for, og så med den rette udpining og den rette høst af sådan en stribe, at man så faktisk sikrer også en hvad skal man sige, et godt naturtiltag for både bestøver og andet, hvad skal man sige, vildt, der måtte være i området, frem for man bruger ressourcer på at så nogle blandinger ud, fordi vi kan jo også se, at mange af de blandinger, man så ud på grund af konkurrenceforhold med græsser, så efter et par år, så har mange græsser overtaget nogle af de her blandinger, og så skal man til at pløje igen og så forfra igen, og så starter man ligesom forfra igen med det her, så ja. Jeg kan kun nikke til, hvad du siger. Altså, der er ikke noget af det, jeg er uenig i. Vi er sådan ikke specielt, jeg er helt optaget af frøpuljen og mener den i store træk bidrager med det, vi skal. I landsforsøgene, som vi kører sammen med Skyby nu, der har vi i forsøgsledene, der er der lagt led ud, hvor der ikke sås noget, simpelthen for at have sammenligningen med den almindelige frøpulje fremspiring. Det næste er, at det jo er hele ideen med naturstriberne inde på agerjorden, det er at få afgasset gødningsmængden, og så det næste er selvfølgelig, at vi skaffe de der, at det ikke kun skal være barjordstriben, altså lysåbne vegetationer, som er det er en mangelvare i forårstiden, hvor alt, altså hele Agerlandet er jo ekstremt gødningsberiget, så derfor mangler vi. Vi har næsten kun markvejene, hvor der er noget, der kan tørre sig. Så vi er opmærksom på det, du siger. Tak. Jeg tror desværre ikke, vi når flere spørgsmål. Tiden den er ved at være gået. Jeg synes, det har været nogle rigtig spændende indlæg, og jeg i hvert fald sikker på, at jeg har fået en ny huskeregel, nemlig en tynde korn per hektar per år. Så jeg vil sige tak til jer alle sammen, fordi I vil være med. Jeg synes, vi skal give vores indlægsholder en hånd.